Okay, Bertram, du har lige gået med i Marching. Kan du lige prøve at beskrive, hvordan det var? Ja, det var helt vildt. Der er en vanvittig stemning i dag. Man kan godt mærke det ved at... Det er tæt på. Der er tæt på at komme guld til Brøndby. Hvor mange var der med, tror du? 10.000. Jeg vil gætte på 10-15.000. Der var øjet med en knald på. Og hvad, hvor meget betyder det for dig det her i dag? Du spiller på U17-holdet til daglig. Hvad betyder det for dig det her i dag? Jamen altså, det betyder både noget i forhold til, at klubben gerne vil vinde mesterskab, men det betyder også noget for os i... For os drenge, der spiller i masterclass i forhold til flere penge til faciliteter, Youth League på U19-holdet og sådan noget. Så det er klart, det er en stor dag, og det betyder også meget for os i masterclass. Og hvorfor er det vigtigt for dig at støtte drengene fra tribunen? Ja, men altså, dem har jeg støttet i mange år nu, så selvfølgelig, når det også er sådan en stor dag i dag, så vil jeg jo selvfølgelig meget gerne. Send lige en hilsen til de andre derude. Er vi klar i dag, drenge? Kom så, Brøndby.